Hej og velkommen til. Elektrisk materiel inddeles i fire materialeklasser. Klasse 0, klasse 1, klasse 2 og klasse 3. Og hvad de fire materialeklasser, de ligesom dækker over, jamen det er det, som den her video skal handle om. Men vi sætter lige et uh, lille klip ind her, og så er vi lynhurtigt tilbage. Materiel af klasse 0, det er materiel, hvor der udelukkende er grundisolation som eneste beskyttelse mod berøring af spændingsførende dele. Og skulle så noget materiel have nogle udsatte dele, jamen så ville der ikke på materiellet være mulighed for at forbinde de udsatte dele til beskyttelseslederen i den øh, faste installation. Og øh, jeg har ikke lige sådan umiddelbart kunne forestille mig, hvad for noget materiel vi snakker om, men til sådan, for at få en idé om, hvad grundisolationen det vil sige, jamen, så prøv at se det her billede af vores øh, PVL-ledning. Det er ledning, kår og ledning, hvor der kun er forsynet med grundisolation. Så det er noget af den stil. Okay, lad os tjekke den af, og så ryge videre til den næste. Vi laver lige et hurtigt klip. Materiel er klasse 1. Det er elektrisk materiel, hvor beskyttelsen mod berøring af spændingsførende dele ikke alene afhænger af grundisoleringen. Der er også typisk en kapsling. Og det kunne jo for eksempel være noget som det her. Der er en lille vaskemaskine. Og det er jo klart, at det er jo en metallisk øh, kapsling på de her brugsgenstande i klasse 1, vi snakker om. Og øh, det er det, vi kalder for udsatte dele, og udsatte dele er jo netop defineret som øh, metallisk kapsling på øh, elektriske brugsgenstande, som ikke er beregnet til at være under spænding, men kan blive spændingsførende i tilfælde af en fejl på grundinstallationen. Og derfor skal materiel af klasse 1 have forbundet de udsatte dele til beskyttelseslederen i den faste installation. Så her kan vi da lige sige, at det her det skal forbindes til beskyttelseslederen. Sådan der. Ja, udmærket. Vi klipper lige til næste materiale klasse. Materiel af Klasse 2, det er elektrisk materiale, der er det, vi kalder for dobbelt isoleret. Der er en grundisolation, og så er der en kapsling, som også er isoleret materiale. Der er altså ingen udsatte dele, hvor formateriel af klasse 2 heller ikke vil have en øh, klemme til at tilslutte beskyttelseslederen. Der er jo ikke krav om at fremføre beskyttelsesleder til en fastmonteret, dobbelt isoleret brugsgenstand. Men øh, det kunne jo for eksempel være sådan en skotlampe her som øh, hvis bund er i plast, og glas øh, er jo selvfølgelig ikke i glas af indløsende årsager. Både glas og plast er isoleret materialer, så den her er helt igennem dobbelt isoleret, og der er ikke mulighed for at øh, komme i kontakt med spændingsførende dele, eller komme i berøring med spændingsførende udsatte dele, for den har ingen udsatte dele. Godt. Vi øh, kan altså tegne symbolet for dobbelt isolation ud af her. Det er jo den velkendte to fire inden i hinanden. Sådan der. Det er symbolet for dobbeltisolation. Vi klipper lige lynhurtigt til uh, den sidste kapslingsklasse her. Materiel er klasse 3. Det er hvor vi som en ekstra beskyttelse bruger ekstra lav spænding, det vi kalder for ELV for extra low voltage. Jeg kan lige skrive det på ELV. Og hvornår er det så? ekstra lav spænding, tænker I. Jamen, øh, hvis vi øh, lægger med en spænding, der ikke overstiger 50 volt AC eller ikke overstiger 120 volt DC, så er det ekstra lav spænding. Så det materiel, øh, det typisk kunne drejes om, det kunne jo være sådan noget med noget lavvolts indbygningsbelysningsarmatur, øh, som øh, noget i stil med den her for eksempel. Så. Har vi materiel af klasse 3, jamen så er vi ude i noget med noget lavvoldt. Ja, det tror jeg, det er. Så klasse 0, kun grundisolering og ingen mulighed for at forbinde eventuelle udsatte dele til beskyttelseslederen i en fast installation. Klasse 1, jamen beskyttelsen ud over grundisolationen er, at der bliver brugt kapsling, det er så metallisk kapsling, og derfor skal det forbindes øh, til den øh, virksomhedsbeskyttelsesleder i den faste installation, de udsatte dele altså. Klasse 2, dobbelt isoleret, ingen udsatte dele, og klasse 3, ekstra lav spænding. Det er de fire materiale i klassen ligesom er, og øhm, ja, det tror jeg faktisk, at det var det, jeg ville med den her lille video. Jeg håber, at det er noget, I kunne bruge til noget. Kan, øhm, I skal i hvert fald have super tak, fordi I kiggede med. Kan I, øh, kan I have det godt derude. Hej hej.